Skal jeg vise et kort? Ja, kan du se det? Ja. Er det tjek, du kan? Forsiden eller bare lige siden? Bagsiden. Hej, chauffør. Ja, hej. Der snart ikke være mere fra det der apparat. Jo, den er god. Ja, Det gør du bare. det gør jeg bare som presseprogram, eller de andre der ikke, de tager det fra os. Ja. Ja, så. Nå. Ja. Goddag. Så det var jo ikke nødvendigt, det. Nej. Det er fint service. Det er god service. Ja. Ja, du har ventet. Min veninde sidder og venter for dig. Der plejer ellers ikke at komme og køre hele den vej der. Lige et par små praktiske ting og sager, inden vi går over i det mere officielle. Både de her to døre, den her der er åben, og den anden dør der er åben, og over på den væg derovre,
Der står der bustiderne for, hvornår man har mulighed for at komme hjem med bus. Ude på den terrasse må der ikke ryges. Det er kun stoffer, der må tages derude, og så alkohol. Der må ikke ryges, hvis I skal ryge derude foran. Det er på grund af noget brand og noget tjek. Til gengæld skulle der være læge derude, så hvis I ikke kan holde ud at være, må I gå derude søndag. Men ellers så vil jeg byde jer rigtig hjertelig velkommen og ønske, at I får en rigtig god julefrokost. Det skal lige siges, at høsten er slået fejl, så vi kan desværre ikke servere de her gule ærter for jer igen i år. Så vi har været nødsaget til at finde noget hurtigt, og det var op på grillen, og det blev noget flæskesteg med alt, hvad det nu hører til. Og risalamang. Når vi når risalamang, er der altså mandengave til en på hver bord, så tag det nu roligt. Der er et par nye hjælpere med, som ikke har været med før. Det er fordi vi nede på fabrikken vil prøve at vise andre dernede, at det ikke bare er en lille lukket loge for nogle ældre mennesker, og sådan bare få udvidet. Så der kommer nye mennesker hver år. Så der er nede og se, hvordan det er. Men nogle af jer kender helt sikkert de der nye mennesker, for det er nogen, der har været her nogle år også. Så velbekomme og fortsat god dag. Ja, du skal ikke gemme dig, Susanne. Du kommer på YouTube, Susanne. Nej. Det gør du. Det er OK. Det er rart at vide, at det går godt i firmaet. Det synes jeg glimrende for vores kollegaer, der er med til at lave tingene derinde, og det lyder også godt, at vi begynder at skulle stige beskæftigelse. Der har jo været et par ordentlige drag over nakken her de sidste 5-6 år. Yes. Altså, hallo? Hvad mangler du?
Nej, det er så behøver kampen den anden vej.